Hvordan man ikke koncentrerer, når jeg bare bliver irate på 24/7. Alright. Det ved jeg ikke. Ej, det er de værste træer, jeg går til. Jeg kommer bare ikke til at få noget som helst for de her. Yep. Jeg føler sådan et min egen liv, det er bare ikke worth, medmindre man har set noget. What? Det er jo disgusting. Ja. Jeg har endnu en marine her. Hehehe. Hvordan er det overhovedet real? Det ved jeg ikke, men jeg tager det. Nå, jeg er på 50% indtil det sådan, så der. Øj, indtil housing. Øj, housing, og jeg ser fort. Oh my god. Det bliver 200 housing ind, så jeg tror, jeg kan lave top down. Jo, jeg laver top down. 2 minutter med... Nej! Jeg er live. Hoppet ud af for en klippe. Yep. Jeg tror bare lige, at jeg spiser, inden jeg thrower hele gamet. Jeg kan ikke få noget loot. Jeg er nervøs jo, for helvede. Nej, men det er faktisk et crazy shit der, bro. Det er basically fashion med 2 min housing. Det kan godt være så mod det, hvis jeg lige logger ind. Nej, det bliver det ikke, fordi jeg fumbede toppen fucking hårdt. Ja, jeg lootede begge triples. Det var low kick worth, når jeg allerede havde fået noget op i. But, nu er vi her. Nej, hvor er det dumt det der. Jeg skal bare ud for helvede. Få mig ud. Der. Fucking bastion. Nej, jeg misser en hel rotation. Fuck, jeg fumbler. Ja. Der er død pacen lidt. Jeg magter ikke, jeg er klar.
Lige login. Yep. Oh my god. Jeg har 6 reds. $25. Jeg er oppe på et jungletræ. Jeg gider ikke samle den op. Nej, jeg er ikke noget til at samle det lort op. Gider ikke. Ja. Nej, der er ikke noget terrain. Ja, måske er terrain. Prøv at grave. Det er okay. Nej, jeg tror, jeg køber noget terrain op her. Okay. Nej. Det tror jeg ikke bliver så på 8. 1300 dårlig terrain. Graver jeg basalt. For helvede. Det kan godt være som 9 stadig. Yep. Ja, jeg nåede ikke at pre-craft. Men nu vil vi se, om det stadig bliver sub 9. Har en spike. Der er... ikke særlig gode explosives. Nope. Yep. Det er one eye. Login. Det er back small boy. Det er chill. Jeg er nok ikke engang særlig nervøs i forhold til det som lige. To plus 2. Login. Boom. Ja. Nice. Ja. 8:36. Kold. Det var bare terrainet, der var så cooked, og jeg kunne ikke lade pre-craft i strongholdet, fordi jeg var nervøs.